Ja, vi fandt på så en vej. Ja, ja. Ja, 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 ja. Det I ikke forstår er, jeg har det godt med min få, ja. Behøver ikke rigtig andre, snakker 3 cifre, kun numre, oh ja. De vil se mig konkurs, de vil gerne lukke mig, oh ja. Sig det rent, hvorfor er det, de lugter, oh ja. De kan ikke ramme mig, for jeg ruller ikke som dem, nej. Mange øjne vender mod mig og tro mig selv igennem. Nu kommer de ud med strækt arm til nær, men tro mig, jeg falder ikke i fælden. De glem, jeg kan gøre det selv. Altid som bare det til. Hvad kan de forvente? Lyder hvad en karusel. Fanger bare momentet. Prøver at stable penge. Det er alt eller intet. Har aldrig siddet ind, og jeg vil ikke endnu. Det I ikke forstår er, jeg har det godt med min få, ja. Behøver ikke rigtig andre, snakker 3 cifre, kun numre, oh ja. De vil se mig konkurs, de vil gerne lukke mig, oh ja. Sig det rent, hvorfor er det, de lugter, oh ja. Vi hurtigt ud af døren, så de ved, vi ikke står stille, ja. Vi gør det ikke for os selv, det er derfor, vi bliver ved, ja. Holdet er med mig, så de haters går til side, ja. Vi kommer for at blive, det er det eneste, de skal vide, ja, ja. Drop in the bando, hvad skal de sige lige nu? De penge, de ved, vi rummer. Mig og min dreng, vi grønner, de snakker med dine og natter. De vidste ikke, hvad vi kunne, de prøver at gemme det og lud. 4-12, hvem er du? 4-12, I ved det nu. Det I ikke forstår er, jeg har det godt med min få, ja. Behøver ikke rigtig andre, snakker 3 cifre, kun numre, oh ja. De vil se mig konkurs, de vil gerne lukke mig, oh ja. Sig det rent, hvorfor er det, de lugter, oh ja. Sidste ende, de vil se os ned, det kan de godt glemme. Stolt mand, din gør for som søn. Stadig 4-12 mit og mit hjem. For vi ved, de ved, ja. De kan ikke holde os ned, nej. Så det bare afsted. 4-12, vi har fundet vores egen vej. Det I ikke forstår er, jeg har det godt med min få, ja. Behøver ikke rigtig andre, snakker 3 cifre, kun numre, oh ja. De vil se mig konkurs, de vil gerne lukke mig, oh ja. Sig det rent, hvorfor er det, de lugter, oh ja. Det I ikke forstår er, jeg har det godt med min få, ja. Behøver ikke rigtig andre, snakker 3 cifre, kun numre, oh ja. De vil se mig konkurs.